skal jo lave den her, eller du vil gerne vise noget. Hvad mener du? Hvad er det, du har fundet ud af? Hvordan man spiller 2 på 1. Ja. Ja. Så kan vi kan vise andre, som også sidder og er lidt håbløs med det. En far, som ikke rigtig ved, hvad det er. En søn på 9 år, som allerede er meget bedre til det her med Fortnite, end jeg er. Ja. Hej, velkommen til håbløse forældre, der skal lære Fortnite. Og det er Karl Emil, som er ham, som er mest tjek på det. Vi vil gerne spille Fortnite på samme PlayStation, i samme verden, og med hver vores controller. Og det har taget lidt tid at finde ud af. Så nu kan vi dele vores læring og vise, hvordan man gør. Den går ned videre til den næste controller. Og så den controller, den styrer ligesom, hvad for et spil det er. Okay. Og nu er vi ved at være klar. Ja, vi er så tæt på. Ej. Hej alle sammen. I dag så vil jeg vise jer, hvordan man spiller 2 på en PlayStation. Men man skal bruge 2 accounts. Så hvis I kun har 1 account, så nytter det ikke noget. Ellers så skal I lave 1 til account. I starter med at trykke på 2 forskellige. Nu trykker jeg lige på den her. Eller den her. Og så tager jeg den anden og trykker her på. Næste controller. Ja. Bum. Så går jeg ind i Fortnite, eller hvad I end vil spille. Gør klar til at trykke på venneanmodningen. På venneanmodningen. Super. Ja. Og så burde der nogle gange godt stå player 2 eller player 1, fordi det ligesom er samme PlayStation, og så er det ligesom det samme, der er inde i den. Okay. Det tog godt nok også lidt tid at starte op det her, hva'? Ja. Sådan der. Okay. Okay, nu er vi kommet ind i Fortnite. Og Vi skal tale højt så, og tydeligt. så kan I se, så står der player 2, så trykker man på X. Eller, Det var ikke. Perfekt. ja, og så at man ikke lige trykker på noget, og så at den lige ligesom logger ind på den anden profil, som man har gjort det med. Sådan. Og så er man kommet ind. Se, her den har Spider-Man, og min far, han er juletræet. Og så er vi kommet ind. Ja, det var det, vi ville vise jer. Og så vil vi gerne... Nu skal vi så til at spille, ikke? ja, Perfekt. og vi prøver bare... Og så er det vigtigt, at man sætter den til due, eller hvordan? det er den bare på. Okay, fordi der er 2 med. Perfekt. Vi skal bare lige... Sådan. Og vi spiller Battle Royale. Og 3, 2, 1, go. Og så kan vi se, så er vi begge to her inde i spillet. Så kan man se, det her det er min far, og det her det er mig. Og så er skærmen ligesom delt op i 2. Selvom det forstyrrer måske en lidt, men det er i hvert fald bedre, end man ikke vil spille, eller at man ikke spiller sammen. Skal vi så lande her? Skal jeg følge efter dig? Ja. Er det så bedst, at man holder sammen? Det må man selv bestemme. Er det dig, der satte den der røde prik der? Ja. Ej. Aha. Hui. Og jeg tror lige, der kommer ind, fordi at, du er spurgt. Hvor kan jeg se, hvor du er henne? Det kan du se derovre. Jeg er den røde på den der prik. Okay. Nu må jeg lige... Jeg har endnu ikke fået på. Ja, jeg er lige derinde i huset.
sød, at han vil holde den. Ej, hvorfor er der metalmure? Det er snyd. Er der metalmure her? Hvad? Det er sygt mærkeligt. Jeg skal nok komme til dig. Perfekt. Der er bare roligt. Nej. Jeg skal nok skynde mig. Jeg skal bare lige finde ud af, hvordan man kommer ud af det her irriterende sted. Hvordan kommer man ud? Jeg har ikke nogen skudkolleri. Nej! Ej, hvor dumt. Jeg kommer nu. Jeg har bare prøvet at stikke af. Ja, du har en bil. Bare kør væk. Jeg skal nok dræbe dem. Hvordan kommer man seriøst ud af det her sted? Hvordan kører den her bil? På R2 og R1. RL. Ved du, hvordan man kommer ud her? Jeg kan ikke vide, hvad den her bil er. Sådan, endelig kom jeg ud. Jeg kan jo måske dræbe ham, så jeg kører ham ned. Ja, det kan du måske. Har du dræbt ham? Skal jeg tage ham ud? Eller skal du? Du fik ham. Gjorde det? Ja. Bare nu må du nok få noget system. Jeg mangler alle. Ja. Jeg er lige en tur i bjergene. Bare rolig, jeg skal nok dræbe ham den anden. Var der 2? Ja. Der er stadig nogen, der skyder på mig. Der ikke nogen, der skyder lige nu. Der var det der lige. Altså, jeg har fundet en rampe. Ja. Jeg kan flyve ud af her. Jeg har fundet nogle mennesker. Ja. So go. Sådan der. Så tager vi den offroad. Fuck yeah! Sådan. Nej. Der var en der, og jeg har stadig ikke nogen våben. Okay, jeg kan ikke pikke af sammen. Jeg må lige få fuldt skud. Hey, shit. Jeg døde sgu. Ja, jeg prøver at køre herop, og så skal jeg prøve at se... Jeg prøver at gå ind i ham. Ja, julemand. Uch. Nej. Så er jeg færdig. Jeg kan stadig nå at redde dig. Den ene er død. Men du skal hen og genopleve mig, ikke? Ja, jeg skal også lige få dit kort. Og nu er der 230 sekunder til, jeg ikke kan blive genoplivet. Ja. Eller jeg kan få dit kort. Få mit kort? Ja, da du døde, så mistede du et kort. Nå. Den fangede jeg ikke. Nej, det kan du ikke. Det er kun mig. Jeg fik ikke dit kort. Jeg må lige se. Kan jeg lige få et kort om den? Jeg
tror ikke, jeg kan få kortere. Der er en kasse Der er mange fede ting der, hva'? Ja, men der er også ret mange. Er det lige nu? Ja, på det. Og tage det her. Der kan jeg godt. Du ser noget dårligt. Ja. Ret dårligt. Han havde kun grå våben. Hvad med at genopleve mig? Ja. Men at genopleve dig, det har jeg jo ikke tid til. Men nu genoplever jeg dig. Lige herovre kan jeg genopleve dig. Det skal jeg bare lige tjekke. Er der sikkert der? Jeg bygger bare en masse. Sådan. Nu kan jeg igen. Så du har bygget et fort rundt om den der. Og der er 10 tilbage. Ja. Sådan. Nu er det genoplevet. Og jeg har en pistol. Ja. Bare herinde er der en kiste. Hvor er du henne? Far, der er nogle skud her. Altså, far, gå ind i huset og tage det. Hvor henne? Inde i det her hus her. Herinde. Ja. Og så skal du lige skynde dig lidt. Nej, jeg er blevet skudt igen. Har du dræbt dig selv? Hvad siger du? Far, prøv at gå ind mod den her cirkel her. Jeg bliver også det, jeg gør. Jeg må lige lidt væk. Sådan der, jeg lover dig lidt. Jeg er færdig. Jeg kan prøve at genopleve dig. Det bliver lidt... Jeg tror, du klarer den bedre på egen hånd, Karl. Jeg tror ikke, jeg er den bedste hjem. Ja. Der er også kun 5 tilbage. What? Nu er der kun 3 tilbage. Ja. Jeg ser, om vi lige ikke kan vinde. Jeg tror, det er mig mod et hold. Mod 2 andre. Ja, og det må være ret godt. Det hold. De har nok mange våben. Det er altid de to sidste, der er de gode. Det giver meget god mening. Ja. Det vil ikke give nogen mening, hvis de er på våben. This technique. Er du klar til, at vi vinder? Ja! Sådan. Og der var sgu ikke meget hjælp fra min side af. Nej. Og hej. Så vent. Wow. Lige vist. Det Det er der på hovedet. var alt for den her video. Tak Et win. fordi I så med.